Velkommen til Se Det Ske. Vi står her ved Odeon, og vi skal ind og se European Robotics Forum 2023. Så lad os gå ind og se, hvad der sker derinde. Vi har lige hurtigt fanget Odenses borgmester, så kan vi få lov til at høre, hvad laver du her i dag? Og, ja. Jamen, for det første så er Odense bakker jo op omkring European Robotics Forum og er med som støtte til det. Og så er det også fordi, at når du er borgmester i Odense, så er du også borgmester i verdens førende robotby. Så jeg bruger meget tid på at bakke robotterne op, og ikke mindst de virksomheder, de forskere og de medarbejdere, der er i branchen. Har du set nogle seje ting i dag? Indtil videre, ja, det har jeg, men jeg har desværre ikke haft så meget tid til at dykke ned i det, fordi jeg har skulle lige hilse på kronprinsen og være med til åbningen. Men jeg nåede da lige op at se en virtual reality gennemgang af det large scale production projektet, som vi skal i gang med ude ved Odense Havn, hvor at vi skal være med til at udvikle robotter, der kan svejse virkelig store komponenter, så vi kan få flere jobs og arbejdspladser ude på havnen. Så er du ekstra stolt af Odense efter at have været her i dag? Ja, jeg synes, det er svært ikke at være det. Det gør mig både stolt, men det giver mig også lyst til at sige som by, fedt, nu er vi her. Nu skal vi videre. Fedt. Jamen, tusind tak for, at vi lige kunne få et par ord for dig. Selv tak. Robots are changing our world. They're revolutionizing the way we collaborate, the way we think, the way we work and the way we create. Robots are helping people work smarter and businesses grow stronger. So imagine a place where robotics companies are collaborating instead of competing, where the ecosystem is capable of commercializing startups and new technologies, where you will find an international test center for drones, and where the university is so good it won the unofficial world championship in robotics. That place is the Danish city of Odense. It all started at Odense Steel Shipyard, brought to life by A.P. Møller, the founder of Maersk. Academia and highly educated people were not dominant. It was a production city. To be able to compete with low-cost shipyards, they had to rethink their manufacturing process. So the owner of the shipyard decided to donate some money to the local university to stimulate more robot research. And it was so successful that actual working robots for shipyard welding were produced. Despite their many efforts, the steel shipyard had to close. They were not competitive because of the high wages, and the technology at that time was not ready yet. Shipyard was not the only one that was closing at that time. It was really a point where there was a lot of the last companies that was closing. So there was some kind of bad years. It was a major blow for the city. I'm happy to say that there were quite a number of people who were visionary. So there was a new hope. A new team of innovative people had some great ideas. Maybe you've heard of something called universal robots. We wanted to make a robot that is more like a tool that helps people do their work, more than this big machine behind a fence that steals people's jobs. The team created what today is known as collaborative robots, or cobots. In 2015, everything changed. Universal Robots was acquired for $285 million. It actually opened the eyes for the world at large. Everybody was start talking about the future is collaborative robots. Prior to UR, there was a lot of talk about all the things that never worked in Odense. And now people, they talk about all the things that are possible. So everybody suddenly realized there's something special going on in Odense. And this was only the beginning, because it wasn't just Universal Robots. There's a whole string of equally great companies in the making. Companies that are also growing at phenomenal rates of more than 50% a year. Ranging from startups to large corporations, Odense now houses dozens of robotics companies and a total of several thousand employees. I have not seen any denser cluster of robot technology anywhere else.
We have the university with the world-class research. We have technological institute, which brings technology out to the industries. And then we have the local government, who is all for robotics and all for robots. People see each other as colleagues more than competitors. Companies are building their own business on other companies also. And they need each other. So they exchange information, they even exchange people. We have some extremely exciting jobs here that you cannot find in other cities. The limiting factor on high-tech industries is usually talent. And talent is attracted by talent. And the critical mass of talent is in Odense. There's a huge interest in investing in Odense now. And it's been a lot easier for the startups to raise funding. When you come out and say that you are part of the Odense Robot Cluster, you get an ear with the customers. But Odense needs more. It needs you. We are already one of the leading cities in the world, but I think that Odense as a robotic city can grow even further. It's probably one of the best places in the world to start building robot businesses, and that's why Odense has become, you can say, a rising star in the robot scene in the world. If you are able to succeed in robotics, then it's here. Skal vi hen og snakke med Danfoss, som også har en stand her, og høre, hvad de har at sige. Hej. Kan du fortælle lidt om, hvem I er, og hvorfor I er her i dag? Ja, vi er fra Danfoss, og vi har, hvad kan man sige, samlet hele holdet med fra alle vores segmenter. Og vi er samlet her for at vise noget af det, hvad kan man sige, robotteknologi, som vi bruger i vores produktion. Vi er jo ikke en direkte, hvad kan man sige, sælger og udstyr, men vi tager ligesom den her teknologi til os og bruger den og sætter den ind i industrien. Og det er så derfor, vi er med i dag. Vi har så nogle af vores egne komponenter på, men ellers så har vi vores eget udstyr. Og hvad er det, I har stillet frem her, som I kan se? Ja, det vi har derovre, ja. På det bord derovre, det er faktisk vores produkter. Det er faktisk det udstyr, som sidder i forskellige kranudstyr, og det, hvad kan man sige, det er powerslusen, så det er hydraulik. Herover har vi så lidt mere af vores... Det er en selvkørende robot, som kører i vores produktion i dag, som vi så har taget med herop for at vise. Og den kører så forskellige gods rundt i vores produktion. Så har vi så over på skærmen derovre, har vi forskellige videoer af... Hvad kan man sige, forskellige robotceller. Her kan I se en modellering for drives, hvor der er en robot, der kører rundt, og der har vi så også vist derovre. Så der har vi lidt forskellige videoer på. Og hvor længe altså, har sådan noget været under udvikling? Altså, hvor lang tid tager det at skabe? Ja, det tager lidt tid at skabe. Det er klart. Det kommer an på, hvor komplekst det bliver, hvor lang tid det tager at bygge op. Men altså, for sådan en maskine kunne det godt være et år, hvor man ligesom tager fra start til slut. Fedt. Jamen, tusind tak, fordi vi måtte komme og snakke med jer. Så tak. Hej. Jeg kommer fra Next TV, og jeg vil høre, om vi må få lov til at stille et spørgsmål om, hvorfor I er her i dag. Kan du fortælle lidt om det? Jamen, vi er her for at undersøge nye teknologier og for at se, hvad der rører på sig inden for robotindustrien. Ja. Fedt. Og hvor er det, I er fra? Får vi lige få det med? Jamen, jeg er fra Lego. Jeg arbejder i deres automation- og robotafdeling, så vi sidder og prøver at få de her automationsløsninger implementeret i produktionen. Fedt. Og kan du fortælle lidt om noget af det her, I har taget med? Den robot, vi har der, det er en læringsrobot, som er udviklet i samarbejde mellem Lego og Kuga til at inspirere folk til at kom ind i en robotindustri, og så er det selvfølgelig også et godt blikfang. Hvorfor er det vigtigt, at vi udvikler på den her teknologi? For os er det vigtigt i forhold til at gøre livet lettere for operatørerne, og også for at komme ind på den her sustainable path, for at gøre produktionen mere grøn og for
og gør det lettere for vores medarbejdere. Det var mega fedt at høre fra Lego. Jeg tænker, at vi går videre og ser, hvad der ellers er. Kim, who is going to teach you how to program a robot. Oh, good. Yeah. Yeah. So I'm Kim. I'm from UR. This is Walter from here. Yeah. This is Greg, CEO of Teradyne, our owners. So we're gaming companies, if you ever heard of us. Yeah, we just... Now you have, I'm sure. Right? Big story. Yeah. 15. So we thought it would be interesting to have you try out our robots a little bit. Yeah. If you're up for that. I'm definitely on. Well, let's start with the UR side. I'm going to switch to Danish stuff. Yes. Offline. Okay. If you can step here. Vores mission, overordnet set, det er at skabe nogle robotter som alle. Og det er egentlig, altså vores helt store drøm, det er jo, at alle steder, hvor der er behov for robotter, kan få dem. Det er ikke farligt, det er stå tæt på. Og vi ikke på omkring. Og det, en del af at få det ud til alle, er, at de er så let at bruge. Så hvis de, hvis vi tager den her op, der er sådan et håndtag, vi kan stikke sådan igen. Så er der en knap her, vi skal bruge på et tidspunkt, det er knap. Så det er deres venstre hånd. Således. Det er en meget normal operation på en robot, det er at flytte en ting til stedet fra den. Det kan være op i en kasse, det kan være fra at flytte fra et transportbånd til et andet transportbånd. Nogle ting, som er gentagende, som måske kan være lidt kedelige. Så hvis vi flytter den her, for at vise, hvor nemt det i virkeligheden er. Så skal vi have robotten herovre. Det er nu stor den fast. Hvis du trykker på set waypoint, det betyder, at vi kan flytte den. Jeg holder den knap inde. Deres, som de har, så kan de faktisk flytte robotten over, men ned omkring. De kan bare gøre det med deres hånd, så kan de flytte den rundt. Og så er det blevet mere? Ja, så er hun, ja, lige præcis. Så hvis vi flytter den nedover, så kan vi tage fat i den her. Der var lidt, ja. Jeg tror, den er nemt at holde der. Der var lidt. Så trækker du bare nedad, indtil den nedenunder passer. Så vil den kunne fat lidt længere ned. Så har vi, ja. Så trykker de OK. Så har vi ligesom sat den i den position, hvor vi skal tage fat. Ja. Nu kan det godt slippe. Så hvis vi trykker på, nu vil vi gerne over objektet, på den der er sådan en lille mini der. Og så trykker det igen på set waypoint. Så i stedet for at flytte den her gang, så kan vi bruge de her. Hvis vi bare trykker opad, holder den inde, så tid. Ja. Det er vildt. Så trykker vi igen på OK. Nu har vi der robotten, og så har vi et objekt op. Okay. Det skal der faktisk lidt til. Så hvis du trykker på play. Så siger jeg, at jeg behøver slet ikke bruge den her mini-mikro. Ikke kun, når de vil lære den. Og det betyder free dive. Det betyder, at vi styrer den, som vi har lyst til. Så trykker vi på play. Ja. Nå, hvor er det så? Det her, det havde vi lært dem på forhånd. Det vi lærte er, hvor starter vi henne, og så kan man lynhurtigt lære dem at skyde. Det gør det så let at lave en, så let at faktisk starte. Så det her med at skulle være programmør og ingeniør og sådan noget, det er fortsat. Ja, jeg arbejder selvfølgelig på, at det er lettere og lettere, men det er der, hvor vi kommer til. Tak fordi du prøvede.
Vi er kommet over til robotten Arthur, og vi har fået Søren her med til at fortælle os lidt om det. Ja, jamen, tak for, at I vil komme og se hils på Arthur. Arthur, det er den robot, I kan se her. Den er udviklet i et samarbejde mellem Syddansk Universitet og så Odense Universitetshospital Svendborg Sygehus. Og ideen er, at den kan undersøge patienter for tidlige tegn på leddegigt. Leddegigt er den her frygtede sygdom, hvor man allerede fra en ung alder får de her store hævede led, særligt på hænderne, og kan få ødelagt sin led, hvis man ikke kommer i behandling. Så dem vil vi gerne finde tidligt, og vi vil også gerne monitorere dem, som har sygdommen, så de får den bedst mulige behandling hele tiden. Så det var ideen bag, og sammen med STU har vi så udviklet den her robot, der scanner begge hænder og håndled, selv guider patienten igennem, og laver en, ved hjælp af kunstig intelligens, kigger, er der nogen tegn til leddegigt, og laver en rapport til den praktiserende læge eller lægen på sygehuset, at for eksempel, der er ingen tegn til leddegigt, du kan være meget rolig, der er måske lidt slidgigt, så en måde at fange leddegigt hurtigt på, uden at de skal stå på venteliste, og en måde at kunne give patienter med leddegigt en hurtig måde at få tjekket, er der tegn til aktivitet. Det lyder super cool. Vil I prøve at se den scanne en gang? Det vil vi meget gerne. Her kan I se, Trine er i gang med at blive scannet af Arthur. I kan se, den er kørt ned og begyndt at scanne nogle af ledene på hånden, og laver de her billeder heroppe. Vurderer billederne, er der tegn til gigtaktivitet, og så går den videre til næste. Nu er scanningen så færdig, og den vil så vare længere tid normalt. Vi kan prøve at lave en mere, hvis I vil. Så laver den med det samme en rapport derefter, som bliver sendt til den lægen. Hvordan så det ud? Hvordan så billederne ud? Og billederne bliver alt sammen gemt, så man kan altid se dem. Hvor lang tid har det taget at udvikle sådan noget her? Ja, projektet startede faktisk med, at Rajit, ham professoren ude fra STU, og jeg mødtes til en sådan forældremøde. Vores døtre går i samme klasse. Og sad vi bag os der, og så tænkte vi, spurgte jeg, hvad laver du? Jamen, han lavede robotter, og så spurgte han, hvad laver du? Jamen, jeg kigger på led med leddegigt. Skal vi ikke prøve at lave noget sammen? Og det ene med det andet, så er det endt med et, og det var i 2016. Så det ene med det andet er nu endt med, at vi har lavet Arthur, som er CE-godkendt, og nu må købes af sygehus i hele Europa. Så det har virkelig været noget af det eventyr, må man sige. Er det så også blevet købt rundt omkring, og ser I det blevet taget i brug endnu? Det er meget, meget tidligt. Vi har ved, at mange sygehus har spurgt os, om de måtte prøve den. Og vi har den stående i Svendborg lige nu, hvor den scanner. Og den kommer snart, måske kommer nok ind til Odense snart, Dansk Gigthospital, Rigshospitalet. Så der er mange, der gerne vil prøve den. Og det er fair nok, de lige vil prøve teknologien først. Så må vi se, om de vil købe den bagefter. Det håber vi. Fedt. Ja. Er der andre ting, I er i gang med at udvikle på? Eller? Ja, altså næste store step for os, det lige nu, der kigger vi meget på, har du leddegigt, eller har du ikke leddegigt? Men det, vi gerne vil gå videre med, og det bliver næste opgradering, det bliver alle patienter med smerter for hænderne. Så den ikke udelukkende kigger på, har du leddegigt, eller har du ikke leddegigt, men den måske også kigger på, du har en seneirritation, du har lidt nervetryk i dit håndled, du har lidt slidgigt, som er meget mere almindelig sygdom, at man kan have slidgigt, når man bliver ældre, som giver et meget mere meget større billede af håndledelser end leddegigt, som den kører nu. Så det er det næste store for os. Okay. Jamen, det lyder vildt spændende her. Jeg tænker, vi må komme videre og se, hvad der ellers er at byde på. Jeg står her ved Teradyne Robotics, og jeg står sammen med Rune, som vil fortælle mig lidt om, hvem de er og hvad de laver her i dag. Ja, hej. Ja, vi som sagt kommer fra Teradyne Robotics. Der er to, kan man sige, selskaber her i Odense. MIR og UUR, eller Universal Robots. Jeg kommer fra Universal Robots, og vi prøver at vise vores platform her. Universelle platform til at programmere med, kan man sige, og automatisere. Vi har forskellige slags robotter. Vi prøver at gøre det simple, nemt at programmere, men også gøre det avanceret muligt.
Hvis du skal fortælle til sådan en som mig, som ikke ved så meget om robotter, hvad man kan bruge det til i praksis for eksempel, hvad vil du så sige? Jeg vil sige, det kedelige og trælse arbejde, der bare gentager sig igen og igen, det er robotten glad for. Og vi prøver at gøre det nemt, og at folk de kan bruge robotten til det. Vi leverer armen, griber og værktøj og andre ting. Jamen det er vi ret åbne over for. Vi sælger, kan man sige, den arm, som så kan sættes sammen med den maskine, man nu gerne vil sætte den sammen med. Det kan man få hjælp af integrator og så videre. Så vi prøver at koncentrere os om vores arm her. Mm. Hvor lang tid har det taget at udvikle sådan en arm? UR solgte sin første arm i 2008. Og nu er vi 1000 medarbejdere. Så vi er en rimelig stor, 600 medarbejdere, tror jeg, der er her i Odense. Så ja, stille og roligt. Har I nogle sådan fremadrettede mål, nogle nye projekter eller lignende? I vil altid gerne fremad. Markedet ser ud til at være stort. Også der er mange, der ikke ved, at de har brug for en arm, som vores kollaborative robotarm. Så jeg tænker, at der er mange, der vil få glæde af sådan en i fremtiden. Det er noget med, at du kan programmere et eller andet. Skal vi prøve at kigge på det? Jamen, jeg vil gerne vise et eksempel på at lave et simpelt program. Ja. Vi kan lige stoppe det, der er i gang her. Vi har lavet en lille dans her. Får vi den lige ned der. Vi har monteret en griber. En griber, som er lavet af et andet virksomhed, som har lavet et interface til os. Så det passer ind til armen, så det er brugervenligt for andre også at bruge deres, kan man sige, produkt sammen med vores arm. Det er der mange, der har gjort, og vi har lavet et interface til det. Jeg har trykket på vores free drive knap, så vi kan flytte rundt på armen manuelt. Og så kan man sådan set flytte den, hvor man gerne vil. Jeg kan lige snyde lidt, så vi ikke skal vise det hele, men vi kan sådan set have et projekt, hvor vi kan lave forskellige kan man sige, punkter, den flytter hen til. Vi kan lave et nyt waypoint, så kommer der en ny ind, og så kan jeg definere den. Lige køre tilbage, så kan jeg sige, okay, nu vil jeg gerne redefinere det punkt, jeg har lavet til, hvor den skal gribe. Så lad os prøve at sætte det waypoint her. Jeg trykker på vores knap igen her til free drive her. Så kan jeg flytte den ned. Sådan. Det er sikkert en fin position her. Jeg gemmer den. Og så kan jeg gemme et ting, når den har grebet det, hvor den skal flytte op henne. Jeg kan også, udover at bruge min knap her, så kan jeg også bruge min pil. Så jeg kan sådan bede den om at flytte op af her. Så er sådan... Nu har jeg defineret to nye punkter til mit program. Jeg har snydt lidt, hvor jeg viser, hvor den flytter hen, men lad os prøve at se, hvordan det kører her. Det behøver slet ikke være så vanskeligt. Så på den måde kan man omkonfigurere sit program relativt nemt. Man kan også lave et nyt program på lignende vis. Så vi kan prøve at lave det lidt af det kedelige arbejde lidt sjovere. Vi kommer fra Cabo Robotics. Vi har lavet en udendørs mobil robotplatform. Og den bruger vi til flere forskellige ting. Blandt andet kigger vi meget på området med smart city. Og det er jo for eksempel at holde øje med fortovene. Der er ikke ret mange, der ved, at rent faktisk etablering og udskiftning af fortovene, det står for mellem 1-2% af den samlede CO2-udledning i Danmark. Og når et almindeligt fortov, hvis man passer rigtig godt på det, det har en levetid på 50 år. Så hvis du glemmer at fjerne ukrudt og sådan noget, så kan du skære 10-20 år af levetiden. Så hvis vi kan gå ind med vores robot og hjælpe med at fjerne ukrudt og fjerne cigaretskår, tyggegummi og fjerne is, når det skal ske, så kan vi passe bedre på fortovet, og så kan vi rent faktisk forlænge levetiden.
og så kan vi nedsænke både CO2-udlænding, men vi kan også nedsænke den udgift, der er til at udskifte fortov. Det koster jo 1136 kroner at skifte 1 kvadratmeter fortov. Nu kommer vi så fra Aarhus, hvor vi hører til, og der er der, 1000 km fortov, og med 2 meter bredde, så giver det lige omkring 2 milliarder kroner, der er i investering i fortov. Det skal vi passe på. Så kan man bruge robotten til mange andre ting. Den kan inspicere hegn rundt om lufthavnen, for eksempel. Kigge, om der er huller i hegn der. Og lige i øjeblikket, der gør man på den måde, at der kører en fyr rundt i en firehjulstrækker og kigger. Og det må man kun gøre i de lyse timer, ellers kan han jo ikke se hegnet. Problemet er bare, var det ikke en god idé at tjekke det om natten også? Der kan vi bruge robotsensor til at gøre den slags. EU-lovgivningen siger, at man skal gøre det om dagen, men det er fordi EU-lovgivningen ikke ved, at man kan gøre det med sensor om natten. Så hvis vi kan gøre det med sensor om natten, så kan vi lave EU-lovgivningen om. Og det er sådan nogle ting, vi tænker i. Så kan man bruge den til også at køre rundt på byggepladser med affald eller byggematerialer eller alt muligt. Det er sådan set, det er egentlig fantasien, der sætter grænsen til, hvad man kan bruge den her til. Og man kan putte noget enten ovenpå eller en trailer bagefter. Den kan køre med 50 kilo ovenpå. Det må den i Danmark med de færdselslov, vi har. Og hvis du vil have noget bag, jamen, så kan vi komme op på 150 kilo. Den kan både køre indenfor og udenfor. Og den er egentlig designet ud fra, at den skal kunne stå bag ved en ko, der står og pisser på den, og så skal vi kunne spule den bagefter. Den skal være nem at gøre ren. Okay, det lyder mega sejt. Er det noget, altså nu siger du, at der er nogle ting i forhold til EU-lovgivning og sådan noget. Altså er det stadig prototype, eller kan man se dem ud i livet? Eller? Dem kan man se nu. Vi sælger dem, og de er både produktion og salg. Og ja, altså EU-lovgivningen, der sker jo mange spændende ting. For eksempel EU-lovgivningen, den siger jo, at det er producenten, der skal betale for opsamling af cigaretskodder. Og det vil sige, at man kan sætte regningen videre der. Og den gælder allerede her fra januar i år, og fra 25, der kommer det også til at gælde for tyggegummi. Og så sker der nogle spændende ting, hvor man kan lige pludselig få ryddet ordentligt op. Og altså sådan noget som at samle cigaretskodder op og tyggegummi, det er ikke noget, mennesker skal gøre for andre mennesker. Det skal være robotter til at gøre. For det skal stadigvæk gøres. Der er jo altid en eller anden idiot, der kommer til at smide det alligevel, ikke? Fedt. Jamen tusind tak, fordi vi måtte komme forbi og snakke med jer. Velkommen. Så fik vi mødt en masse spændende mennesker og en masse spændende robotter. Måske ses vi igen til European Robotics Forum 2024. Så se med næste gang, vi skal ud på en ny CDSG.